Louise Løb Bjergaard, og jeg bor og arbejder i Frankrig, i Paris. Mit primære arbejde består i arbejde med tekstil, med krop som omdrejningspunkt og udgangspunkt. Min tilgang tidligere har været, at jeg har arbejdet meget med tekstilperformances, men også med videoinstallationer, og jeg tror, at kombinationen af de to felter er for mig med til at bygge på mit fundament, så det er det, jeg arbejder med og arbejder på i Paris. Jeg tror aldrig, jeg har lavet et helt stykke færdigt arbejde. Selv det arbejde, jeg laver i tøj, det er ikke færdigt, selv når jeg viser det på en catwalk i Paris eller på en model til et shoot. Så er det stadig i proces. Så på den måde, så alt, hvad jeg laver, er en skitseproces. Det leder altid videre til noget andet, og jeg synes, det er det, der er interessant, fordi som udstillingen jo også gerne vil stille skarpt på, det er jo nogle strømninger, hvor det fastfryser øjeblikket her og nu, men i princippet er det måske allerede videre. Og måske er det den problematik, ikke? At vi godt lige må stoppe op og trække vejret og sige, okay, det var, måske er det færdigt. Men for mig så er det en skitseproces, og værket, jeg har med i dag, er en skitseproces videre til, du ved, en couture-kollektion i Paris og til det næste værk.